Breaking news. De seneste hændelser i København viser, at terror stadig er en reel trussel mod Danmark, vores land. Når der er fare for borgernes sikkerhed, har staten her et ansvar for at handle og beskytte borgerne. Samtidig er det også vigtigt, at øget overvågning ikke går for langt og overskrider en grænse. Almindelige borgere, der passer deres hverdag, skal ikke kunne føle sig overvåget hele tiden. Overvågning skal kun bruges, når det er nødvendigt, og altid under klare regler og kontrol. For os her i Borgerligt Ansvar, så handler det om balance. En stærk stat skal kun slå til, når det er nødvendigt, men med respekt for personlig frihed, ansvar og privatliv. Staten skal beskytte borgerne, men ikke mistænkeliggøre dem eller lignende. Det er det handler om for os.